Mads Olsen, velkommen til Herning på Først. Tak. Vi står til årets basketarrangement her, med masser af events i bagagen. Hvordan synes du så om projektet? Det er jo stort for dansk basket. Det bliver en af de største dage i mit basketliv. Forhåbentlig også i en hel masse andre, og forhåbentlig endnu flere bliver det deres første basketarrangement nogensinde. Så er det en fed start. Er det grunden til, at I hører os om det her valg at deltage? Sidst jeg valgte at deltage med næsten ingen betænkningstid, fordi at det er en mulighed for at lave et event, hvor vi skal vise alle folk, hvad det er, basket i Danmark skal blive til et projekt. Kunne det være en mulighed, at man rykkede sådan et event her til København? Nu er Herning, det ligger jo lidt mellem alle fluerne. Aarhus, Randers, Svendborg. Men vil det være en mulighed at kunne rykke sådan til København? Det vil det godt. Der er snak om Ballerup Superarena som mulig sted at afholde sig. Det kunne være en fremragende mulighed for at have noget lignende i København. Det bliver ikke lige med det samme, men der er snak om det blandt nogle klubber. Hvad synes du om, at de har valgt Herning til det her arrangement? Boksen er den bedste arena, der er til det her. Det skal være i Jylland. Og de har erfaring i at lave kæmpe store sportsbegivenheder. Så det er perfekt. Tusind tak. Tak.